Er du også en af dem, der godt begynder at fejle i Bloons? Se med, når vi prøver at gennemføre en Odyssey, uden at være helt forberedte. Husk samtidig med at smide videoen et like, samt abonner her på kanalen for flere videoer som denne. For anskaffet dig noget mega fedt Tordenskjold merchandise på tordenskjold.dk/merch, eller find et link i beskrivelsen. Og vi er tilbage i Bloons, det kan jeg love for. Og I må ikke spørge mig, hvad det var lød. Vi er tilbage i Bloons. Jeg glæder mig sygt meget til dagens episode, og skulle du kunne det nå. Fordi i dag, der skal vi nemlig gøre noget, vi ikke har gjort noget tid. Vi skal nemlig over, og så skal vi optjene nogle af de her trofæer, tror jeg man kalder det også. Halloween-eventet over. Men umiddelbart ser det ud som om, der er Halloween-inspirerede ting i shoppen. Hvis I ikke ved, hvad det her er for noget, så er I ligesom mig sådan, siden forrige episode, ikke også? Jeg opdagede den her shop her. I forrige episode, tror jeg det var. Og jeg har spillet Bloons i hvert fald over et år. Og det er første gang, jeg har set den her shop, i hvert fald som jeg kan huske af. Men herinde i den her shop, der kan man købe ting, som gør, at ens towers, heroes eller alt muligt ændrer udseende. Og noget, jeg fik købt til Halloween, ikke også, det er, at jeg fik købt de her banana farm candy corns. Så min banan farm, de spawner candy corns. Men jeg skal have nogle flere af de her trofæer. Og der er to medskabt trofæer på, i hvert fald som jeg ved. Den ene, det er, at man kan prøve at klare det her Plunarius event. Får man ikke trofæer der? Lad os lige prøve at se start event. Jo, her. I kan se, tier 5, 25 trofæer. Men, der er også en anden måde at gøre det på. Whoop. Odyssey event. Ja, så velkommen til hvert Odyssey, eller sådan ligget maps og challenges. Så vi kan se hernede, hvis vi vælger at klare en Odyssey på hard. Og selvfølgelig gør vi det. Så får vi 50 trofæer for det. Det er seriøst sygt, og hvis I ikke ved, hvad Odyssey går ud på, så går det ud på, at man har 100 liv, i hvert fald på hard mode. Og så skal vi igennem alle banerne, kun med de 100 liv. Kan vi gøre det? Det må vi jo finde ud af. Jeg ved ikke, hvad sådan reglerne er. Island rules. Der er ikke nogen. Hvad? Monkey knowledge er disabled? Okay, det er ret akavet. Okay, man kan åbenbart ikke sælge på det her map. Jeg ved ikke, om det bliver svært. Ved du hvad? Første ben, jeg er super klar. Eller ikke helt, fordi vi kan se, at vi kan have 8 forskellige aber med. Ja, og så kan vi have 12 aber i alt. Jeg tror faktisk, det her setup, det er rimelig godt. Det var det, vi kørte med i forrige Odyssey. Og det virkede til at være sådan rimelig ok. Har imod fjernekyster. Eller hvad man siger, ikke? Jeg glemte at skifte hero. Eller er det meningen? Jeg kan ikke huske, om det er meningen. Ved du hvad? Vi kører med den. Nu er for sent. Det er for sent nu. Og altså, hvis vi siger... her kunne jeg godt tænke mig en, faktisk. Eller hvad? Det er sådan lidt, når jeg sådan skal starte på de her baner, så er jeg lidt i tvivl om, hvor jeg skal sætte min bryde. Du kommer til at være placeret lige der, så må jeg håbe, det er et godt sted. Ikke dårligt, ikke dårligt. Den klarer det godt indtil videre. Jeg har opgraderet den de to første her, som der nu er sådan tornesværm og hårtorne. Ja, er det det, man siger? Jeg ved, man kan slå Bloons på dansk. Det opdagede det værste, jeg begyndte at spille Bloons på et tidspunkt. Men nu har vi haft Bloons på engelsk så lang tid. Så jeg ved ikke, om vi skal. Gudu, gudinde, synes I, vi skal slå Bloons over til at være dansk i stedet for engelsk? Skriv ned i kommentarfeltet, så finder vi ud af det. Vi kan vælge at købe os hero nu, faktisk. Åh, er det en ting, eller skal vi... Nej, vi køber en bananfarm først, ikke også? Tænker vi ikke, det er en god idé? Lad os lige se, kan den her nok banan... Eller bananballoner. Kammerballoner. Så jeg kan i hvert fald se her. Purple Bloons er ikke længere immun over for Gwendolyn's attack. Så det vil sige, at lilla balloner kan ikke blive ramt af en de der sådan magiske nogen. Men umiddelbart kan jeg ikke se, om hun sådan kan nakke kammerballoner eller ej. Jeg vil nogle gange ønske, man kunne det. Sådan se, om man kunne gøre det eller ej. Jeg vil gerne undgå, at de kommer igennem sådan overhovedet. Så ved jeg ikke. Vi skal lave et setup her med en firewall. Nej! Vi kan ikke have en firewall! Det er bare, hvorfor nej, hvorfor den restricted? Jeg siger ikke, at det er akavet, men det er rimelig akavet, at vi ikke kan købe den. Ej, det er seriøst forventet. Jeg tror, vi er rimelig klar på rundt nummer 40. Jeg føler jeg lidt med, jeg fik sat hende her Gwendolyn ret sent, så hun er kun level 6 lige nu. Men jeg har lidt brugt sådan alle aber, tror jeg. Hvad er den skærve opkaldet noget? Den der måske. Ellers så tror jeg, jeg er klar. Er jeg klar? Ja, den der burde godt kunne klare. Kan vi lige sætte target, ikke også? Det er ikke godt, det der. Hallo, det der, det er jo ikke... Vi har kun 13 liv tilbage. 12 liv tilbage. Hallo? Det er ikke godt. Det er godt første bane, vi er ude i. Hvad? Rundt nummer 60. En ting er sikkert, ikke også? Vi fører de andre baner, bliver nødt til at være lidt mere påpasselig med. Hvornår vil jeg Bloons gå igennem? Fordi nu har vi kun 12 liv. Det er de resterende baner. Jeg tror, det er sådan, det fungerer.
Nej, men det er fedt. Det var løgn. Hvad? Nej. Lad os prøve igen. Lad os prøve igen. Det er nok, jeg har taget den på medium. Jeg føler på en eller anden måde, mit setup det er blevet mindre siden sidst. Vent, det er også ved runde nummer 40, den første kommer ind, ikke? Okay, så er jeg stadig 11 runder. Fordi lige nu, så kan I se, jeg har kun én banan family pitcher. Det er fordi, jeg har bygget sådan defense. Og alligevel har mistet 9 liv på en eller anden mærkelig måde. Der er ikke rigtig noget, der slipper igennem den her kanon, som må bare skyde ekstremt hurtigt. Og så har jeg også fået den her sådan arctic snowstorm. Det er jo det, det hedder. Snowstorm. Men det, jeg godt kunne tænke mig, inden vi nåede runde nummer 60, det er den her Pop and Ape. Som er en ability, som gør, at den regner eksplosioner over hele skærmen. Den kan altså seriøst godt få. Den koster hvad? 30.000. Det tror jeg godt, vi kunne gøre, fordi vi kan bare sælge de her to bananfarm. Og de giver hvad? Cirka 9.000. Og det kan godt være, vi ikke når det, faktisk. Jeg tror faktisk lige med nød og næppe, at der er chance for, vi kan nå det. Fordi den får cirka 9.000 for de to bananfarm, også? Det vil sige, at vi mangler 3.000. Der er halvanden rundt tilbage. Please, kom nu. Kom nu. 1.000 mere. 1.000 mere. Ej, og vi har level up, man. Hvor godt. Hvis vi sælger de her to, ikke også? To banan farm, sælge 30.000. Ja, vi har gjort det. Nu, nej, ability, bliv klar, please. Please, ability. Vi venter på dig, man. Og jeg er så klar. Så kom med den. Så kom med den sidste wave. Vi er så klar på den. Nu. Total destroyer den. Woo. Okay, det blev mega meget dakket. Yes, man. Jeg kan ikke huske, hvordan de går på den her bane, men jeg mener noget med, at de sådan går rundt i cirklerne her, for at gøre det nemmere. Der er sten. Men så rundt i cirklen for at gøre det nemmere for en. Vent. Nej, jeg kan jo ikke sætte dem ned i sten. Det havde jeg glemt. Ej. Så hende her kan i teorien... Er det ikke Azili? Jeg tror, det er en hende, ikke også? Hun kan i teorien ramme herfra. Nu må jeg tænke over det, så burde vi helt klart have gået af med den her Wizard Monkey, inden vi startede den her Odyssey, og så gået med en Ninja Ape i stedet for. Men det vil jo være jo klog valg, og jeg er jo ikke ligefrem klog. Jeg har fundet taktikken på det her map. Bare lav sådan en motor her, og så bare gør sådan en popper mega hurtigt. Det ser da mega sjovt ud. Og fordi de sådan cirkulerer hernede, så er det bare sådan... Det er rimelig nemt at ramme en masse af dem, okay? Det bliver bare med det samme. Den her taktik er søgt alt for OP. Den er så OP, at jeg har haft råd til at købe 6 banke. 6 banke, man. Ej, hvor er det OP. Det skal jeg lige huske på en anden gang. Sådan en morter her, og så bare monkevilde, som gør, at morteren det kan det til gamblokker. Så flyver det bare derudad. Noget, jeg ikke har lagt mærke til, det er, at der faktisk er 70 runder i den her bane. Kan I se det, man? Vi er ved runde nummer 60. Jeg troede faktisk, vi ville være færdige med den der bane. Men nej, 10 runder mere. Det burde vi nemt kunne klare. Det her, det er jo totalt UP, jo. Nej, hvad? Så købte jeg en af dem her. Eller brugte en af dem der, som mister 10 liv af det, man. Det vidste jeg jo ikke. Ej, seriøst, man. Så mister 10 liv på ingenting. Og jeg runder på 70. Hallo, man. Det var jeg ikke engang klar på. Nej, vi har vundet i det mindste. Way, endnu en stjerne. Woo, G.O.D. Okay, jeg er super klar. Næste. Go. Vent, er det ikke det der, hvor vi ikke må slette ting igen? Altså, mindst har vi en ubåd, vi kommer jeg til at tænke på. Fordi denne ubåd, den kan vi jo bruge til, at, ikke... Advanced Intel, den plejer at være god. Men jeg ved ikke, om den er nødvendig her på det her map, når vi kun har én ubåd. Det er mere, når man har mange af dem. De er ved at ryge igennem. Jeg har ellers lige købt mere. Som mere bananfarm. Oh boy. Nej, ikke ryge igennem, man! Det har vi simpelthen ikke liv til, de der. Nu stopper I. Ja, jeg ved godt, de kommer igennem. Nu stopper du. De her bananfarm, de er seriøst spredte. Jeg glæder mig sygt meget til, at vi kommer til at kunne lave dem om til banker i stedet for. Fordi lige nu, så skal jeg collecte dem manuelt, man. Men inden da, før vi opgraderer dem, så vil jeg gerne have artillery battery. Fordi det er den, der sådan skyder med 3 skud per gang. Jeg er super forelsket i den. Prøv lige at se den. Den er sygt awesome. Og jeg tænker bigger blast, fordi vi har brug for større radius her. Runde nummer 60. Jeg kan ikke holde øje, men jeg har bare tænkt, at jeg bliver nødt til at opgradere. Vi klarer den. Nice. Nu mangler vi en bane, som jeg ikke mindes, jeg har prøvet før. Vi kan lige prøve at tage kig. Så det her er i hvert fald en bane, jeg ikke har prøvet før. Jeg tror, det er en af de nye baner, der er. Boys, den ser interessant ud. Jeg ved overhovedet ikke, hvad for en vej. Kan man reset? Kan man faktisk godt. Det kan man faktisk godt. Aha. Hvad sker der, hvis man resetter? Exit og restart. Det ved jeg ikke, om man må. Nej. Okay, så lad os prøve at tage... boys.
Så de går ned igennem det. Det her, det er jo, det er det jo mærkeligt jo. Det her, det er jo lige til at blive rundt os over jo. Jeg føler lidt, at ham ikke kan gøre det. Eller hende her, hvad det nu er. Okay, okay, så de går ind og så mødes på midten til sidst. Det kan være, at vi sidder bare skal starte med at montere. Det er lige nu ikke også. Åh, det går ikke så godt. Vi har kun 30 liv tilbage. Vi havde glemt, at vi ikke havde talt mange liv med en. Åh, nej. Nu prøver jeg altså at spare op til en af de her palmefarm her. Bananfarm, hvad nu kalder dem. Fordi vores setup her, det ser sådan nogenlunde stable ud. Og det betyder, at der er ikke rigtig noget, der kommer igennem. Jeg skal passe på, hvad jeg skal. Men udenbart er der ikke noget, der kommer igennem lige nu. To Mickey, åh, vi har kun 14 liv tilbage, man. Come on, come on. Vi burde godt kunne gøre det her. Det er sidste bane, 14 liv tilbage. Kom nu. Men lige om lidt, så kommer den runde, jeg virkelig, virkelig hader. Nemlig den med mobballonen. Altså, vi nu håber, at mobballonen kommer herop, ikke også? Fordi den her bombshooter, den er sådan ok god til mobballonen. Sådan, ja, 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 ja. Ja, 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 præcis, præcis, man. Ja, nice. Okay, så nu føler jeg, ikke helt, jeg med. Vi har kun 14 liv. Jeg føler seriøst ikke, men vi er nødt til at gøre det. Nødt til at købe nogle bananfarm. Nej, nej, mens jeg kiggede væk. Jeg havde seriøst håbet på, at vi kunne klare en Odyssey dag. Men jeg har heller ikke lyst til at prøve sådan at spille min egen tid. Så ved hvad, jeg tænker lidt efter opdagens episode i dag. Så hvis I gerne vil prøve at se, hvor vi prøver at gennemføre en Odyssey. Eventuelt på hard mode, med gode aber. Det her, det var ikke særlig gode aber med åbenbart. Så smid videoen et like, jeg vil sætte kæmpe stor pris på det. Samtidig med, hvis også I nød dagens episode, så smid et like i os. Og skriv ned i kommentarfeltet. Eventuelt om vi skal se en Odyssey. Og når det er så sagt, så vil jeg sige, mit navn er Tonskald, og med stor fornøjelse, husk at abonnere på kanalen for fremtiden, og se jer næste gang. Bye!